Är det tajt killar Johan? Släpp Johan. Ska man lite. Super flot bakket op, Alexander. Alene! Super! Ja. Bare tog! Alex, op og støt op. Hold da! Fint tog! Det skifter sig, at jeg sætter dig over. Det er sådan, vi spiller med, Alex. Selvfølgelig! Godt spillet, Peter! Godt, Tobias! Op. Ned igen, ja. Jamen det er så fedt, gutter! Det er fucking
spillet, drenge. Det er drenge. Godt konge, du. Sådan, gutter. Kom ud, Simon! Hvordan se? Bære 20 væk! Ja, ja, ja!